hvornår går jeg så i gang? Bare køre. Den kører nu. Shutterstock music. Ja, rolig, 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 rolig. Nu giver du op med den der over, ikke? Shutterstock music. Jeg vil også ned ad bakken nu. Bare fordi man godt kan vende ruten om, hvis det er det. Nå, jeg tror jeg kørte den der vej rundt. Nej, du er start. Du er. Det er faktisk dig. Der. Du kan se, nu er det gået. Nej, jeg tror jeg kørte der. Den der vej rundt. Du kørte, du er det danske flag, og du kører den vej. Jamen, åbne der. Nå, det ved jeg ikke, hvad vej du kører der. Der kører den der vej. Okay. Nu ser du, at det er blot. Nu kører du ned ad bakken. Nu er du færdig med at køre ned ad bakken. Nu går det lige ud. Så når du kommer hen til det lille lys, hvor det begynder at blive gul, ja. Så begynder du at køre opad. Så går det opad hele vejen, indtil du rammer på det. Altså det grønne, det kører så ikke opad, ja? Så du rører det hårdeste, eller hvad? Ja, det er sådan set der, det går mest over. Det er også der, man skal huske at skire ned i gearne. Min løb starter først om 9,5 minutter. Hvad? 9,5 minutter. Nu begynder den at gå op ad hjørnet, ikke? Du ser det op i hjørnet. Kan du se der, hvor der er en grøn halvmåne, hvor der er 0,0? Nå. Så lige nu går det præcis lige ud. Fuldstændig. Nu går det lidt opad. Nu går det lidt opad. Når der så står minus foran, så kører den nedad. Shutterstock music. Jeg skal i hvert fald ned i gear, når jeg skal køre opad. Ja. Brought my daughter with me today for some company. Shutterstock music. Hvad var det, store, en gang. Tryk på den store, ja. Ja, så tryk til. Så er der skiftet et gear ned, ja. Og den lille skier du op, giver du op af. Okay, nu er den bare begyndt at gå ned, lige når jeg skifter. Ja, så skal du så skifte den. Men så er den lige bagved. Nej, bagved. Gør sådan her. Se, gør sådan her. Ja, så tryk på den lille. Der. Yes. Nå, jeg troede, det var sådan noget. Nej, det er to forskellige, kan du se det? Den der og den der. Det er altid samme vej. Bare den ene skifter op, og den anden skifter ned. Ja, det ville være rigtig træls. Og det samme herovre. Skifter ned på den. Op på den store, og ned på den lille. Se, nu har jeg glemt min knep ind igen. Hvor lang tid går det faktisk løb starter? 7 sekunder. Nå. Shutterstock music. Hvorfor står der klimpet? Hen i hjørnet. Climbed. Hvad betyder det? Så hvor meget du har klatret, så du har kørt sammenlagt. Så et stykke op over jorden. Altså 1 meter. 2 meter. 2 meter. Yes. Så hvis man har lagt det sammen, gav det det noget? Ja, sammenlagt over den tid, du har kørt op her, jord, du har kørt op af, har du kørt det, der svarer til 2 meter lige op i luften. Okay, det bliver godt nok nemt. Næsten til sidst der. Ja, det bliver super. Ikke til allersidst, der er det ikke så godt. Ej, men sådan, ja. Næsten til sidst. Dem, der kører dernede, de der 5 stykker, der kører dernede nu. Ja, de har det hårdt til allersidst, det er. Og
ligger også 6 på den der allersidste. Nu begynder det at gå lidt opad. Det starter jo start til. Ja, prøv det snart op ad. Nej, åh, du er oppe i gear. Jeg ser, der er 2.100 meter til. 2 kilometer tilbage, så er du oppe på toppen, tror jeg. Om 2 kilometer? Ja. Altså, så er du oppe på toppen af den bakke. Så ligesom, hvis du er hjemme til skole. Så tror jeg, du er deroppe. Ja. Bare tage det stille og roligt. Det skal om at finde sit eget tempo. Eventuelt køre lidt op nu på den her over. Nej, det... Nå, nå. Samtidig er det hårdt på hovedet. Det er fordi, at det er muskler, der bruger energi. Og energi, det kræver ilt. Og ilt, den får du ved at trække vejret. Og jo derfor, jo mere energi dine ben kræver, jo mere energi dine ben kræver, jo mere skal du trække vejret for at få luft ind i kroppen. Så. Men det kan også være en fordel for dig bare stille dig op og bare køre sådan helt i dit eget tempo. Bum, bum, bum. Ja, det er fint. Hvorfor kører det så langsomt? Det er fordi, det går opad. Bare tag det stille og roligt. Du er over. Du er snart halvvejs, ikke? Så du er en tredjedel af vejen, eller fjerdedel af vejen, ja. Så er du på toppen. Men det er simpelthen bare at tage dit eget tempo. Du skal nok komme op. Det tager bare lidt tid. Ja, de kan med for lang tid. Ja, præcis. Du er alligevel færdig før mig. Jeg skal bare håbe på at komme med en god gruppe, jeg kan lægge på hjul af. Så skal jeg se, om jeg kan komme med op over nogle af de bakker der. Kan de godt høre dig lige nu? Dem, der sidder streamet, jeg kan. Hvor mange ser de? Ingen. Nå. Også nogen, der kan se det bagefter. Skal den ikke måle din puls? Din puls er 168, Anna. Det er også hårdt. Hvad mener du, 168? Det er jo mange slag. Dit hjerte slår i minuttet. Det er flot. Nu er du oppe på... Du kæmper mod halvvejs nu. Åh, mine ben gør ondt. Ja, de gør. Men det vigtigste er, at ikke man stopper, så hellere giver lidt ned. Jeg kan ikke næsten bevæge de her pedaler. Kør, kør, kør. Du må ikke holde stille. Så er det ikke bare meget hårdere. Det burde det gøre. Åh, oh, undskyld. Sådan der. Det er fint. Så er du i hvert fald i speedtempoen rolig nu. Jeg læser dig bare opad nu. Den nu har vi da aldrig kørt på. Nej, det er en ny bane, der er kommet. Ja. Nu er du snart halvvejs. Se det som, det er det, der er et mål, ikke? Er halvvejs mit mål? Halvvejs op ad bakken. Nå.
mangler bare lidt. Jeg er faktisk snart halvvejs i det hele. Ja. Og den er over 10. Op og stå, eller hold i håndtagene, sådan så du så har en fornemmelse af, hvordan det kører. Det er Rasmus, som er med. Ja. Ej. Godt, Nana. Burde du snart cykle 2 kilometer eller hvad?
Hvad nu? Vi kan bare holde. Når du kører udenfor, så kan nogle gange være rare og ligge dernede lidt. Få mindre vind. Lidt i læ. Anna. Tak i lige måde. Ja, tak. Du snakker længere end mig. Ja, men det går også lige ud. Og en masse stærke fyre, der kan trække. Nu går det ned efter mig. Det er godt. Nu har du et godt stykke der, ikke? Ja. Og så har du lige et sejt stykke til sidst. Det er der, hvor du går allermest ned. Ja. Nej, nu gør det lige så fint, Freja. Den nej. Nej. Det er jo det der. Jeg har ikke cyklet 23 km. Har du ved, hvor de lader at... Min, det er sådan til hvad? En jævnskov. Er den ikke i skuffen? Jeg har lige bestemt to bullies. Shutterstock music.
Hellerup. Der hvor der står Stoke. Nej. Så får du bare procenterne. Hold nu, det er min minus. Jeg skal også op af nu. Der er ikke vand. Er der vand i den der? Du er færdig nu. Du kan køre ned ad bakken, så. Det er fordi, man kan blive ved med at tage den der. Nå.
Hvis du vil, kan du lige køre ned ad bakken. Det er næsten gratis kilometer, ikke? Ja. Jeg starter ikke bare for. Ja. Det er også derfor. Det er en ring, ikke? Klovne makeup, det kan også være bare noget sved. Jeg tror nok godt, det kan være, hvor far, du har bare sådan dråber af sved på din ryg. Ja, jeg har nemlig. Tak. Tak. Må jeg se de hoodies, du har købt fra? Jeg mangler 11,5. Nej, det er ikke så langt i dag. Jeg ved ikke, om den der din cykel kan passe på, tror jeg. Ja, godt. Jeg tror, du skal til. Men ikke lige nu. Jeg vil gerne forsøge at hjælpe dig, Tore. Men bare ikke lige nu, vel? Kig op i hjørnet. Det er fordi, de har taget den omvendte rute. Jeg kører den her vej. Du kan se dernede. Det røde, det er det mest hårde. Det lille er det nemmeste. Og så kører jeg sådan her. Og nogle af de andre kører sådan her. Så de kører mod mig. Mor og far, han er faktisk over halvvejs. Ja, ja. Jeg er færdig. Du er færdig? Jamen, jeg bliver bare lige ved med at køre lidt. Nej, skat. Jeg når i hvert fald ikke køre dobbelt til mig. Nej. Det har jeg været på det 19,8. Hvad er den her? Det er også det sværeste på hele tiden.
Jeg kommer over. Jeg har kørt én kæmpe meter mere end dig. Nej, nu har jeg kørt præcis det samme. Thank you.
tager vi bjerget igen, Anna. Ja. Ja, du er for vild. Kører de. De gule dernede, ikke? Der kører de fuld gas. Der er jeg spændt på, om jeg kan hænge på. Det er dejligt, man kan se, hvornår vi bliver gult. Ja, det er. Ja, lad os stille sig op.
kun til Vesterhassel tilbage. Ja. Sådan der skal jeg holde mig bag. Bare en masse spurgte den hurtigt frem. I er de fedeste lead-out, mand. Tak for dig. Vi gjorde lige som vi havde aftalt.